Nå, Brisa, hvordan er det så at have kræft? Det er hårdt at have kræft. Det er hårdt at være i behandling med kemo, som giver alle de her trælse bivirkninger, man får. Det er hårdt, i et hårdt forløb at gennemgå, fordi man ændrer sig fysisk. Man mister sit hår, og man får væske i kroppen, og man mister bare så meget af sig selv. Og så er det hårdt for ens psyke. Og især også, når man er kvinde, er det hårdt at miste sit hår og ændre sit udseende så meget. Så det er rigtig hårdt. Hvordan påvirker det dig og din familie? Jamen, det påvirker os på den måde, at jeg ikke kan de samme ting med børnene i hverdagen, som jeg har kunnet. Jeg har mange dage, hvor jeg ligger på sofaen, både når de tager afsted og også når de kommer hjem, børnene. Hvor jeg ikke får holdt huset på samme måde, som jeg plejer. Jeg er nødt til at have noget hjælp. Jeg får ikke lavet mad, fordi jeg har det skidt. Så det er ikke den samme mor, mine børn har, som før jeg fik kræft. Hvad har været det sværeste ved forløbet? Det sværeste forløb har været alle bivirkningerne. Jeg har fået kemoterapi hver 14. dag, hver anden tirsdag. Og det har været det sværeste, fordi man ikke rigtig når at komme ovenpå i ugen op til, at du skal have kemo igen. Det er først, at du får nogle gode dage, og dem har der ikke været ret mange af. Så det har været det sværeste at skulle kæmpe med alle de bivirkninger, der gør, at man er dårlig. Hvordan var din reaktion, da du fik at vide, at du havde kræft? Det var hårdt. Jeg kom ind til lægen og var sikker på, at jeg skulle have svar på, at der var noget andet galt. Så jeg var slet ikke forberedt på, at jeg skulle have at vide, at jeg havde kræft. Så jeg blev fuldstændig væltet af pinden og blev rigtig ked af det. Rigtig, rigtig ked af det. Og så overlægen, hun skyndte sig at sige til mig, at 9 ud af 10 Britta bliver helbredt for det her. Så du skal ikke dø. Du kan gå hjem og sige til dine børn, at jeg er sikker på, at du ikke skal dø. Og det var det, der egentlig har holdt motivationen op gennem hele forløbet. At der var lys forud. Nå, Lia, hvordan er det så at have en mor, der har kræft? Det er rigtig hårdt at sige i hverdagen, og man må tage nogen med hjem og være sammen med, de jo bare ligger på sofaen og sådan, har det rigtig dårligt. Og sådan, ja. Hvad er det sværeste ved at have en mor, der er syg? Det er, at man kan se, at hun er syg, og man ved, at man ikke kan gøre noget ved det, men så alligevel har man lyst til at gøre noget. Hvad følte du, da du fik at vide, at din mor havde kræft? Altså, jeg fik at vide morgenen, inden jeg gik i skole, at mor skulle have bare undersøgt, hvad der var galt med hende. Så da jeg kom hjem, så jeg så nogle tårer i øjnene, og så sagde hun så, at hun havde lymfekræft. Så græd jeg helt vildt, græd mig i søvn.